Hvem var hun egentlig? Jamen, jeg tror, det først og fremmest er det vigtigt at fortælle det udgangspunkt, der er, at hun oprindeligt blev døbt Helen Woods, og senere blev gift til at være Helen Ferguson, og i det navn havde en relativt etableret forfatterkarriere. Men så er der på et tidspunkt, altså det hele er også tumultarisk, hun oplever psykisk sygdom, og der er 2 brudte ægteskaber, og der er mange ting, der er hårdt, men det kan ikke tilskrives det tumultariske liv kun. Man ved ikke hvorfor, men lige pludselig laver hun en voldsom censur og genopfinder sig selv ved at skifte navn, også i sit pas, til Anna Kavan, som er en kvindelig romanfigur i 2 af hendes bøger i det her tidligere forfatterskab. Og transformationen er ikke kun via navnet og sprog på den måde, det er også fysisk. Hun afbladede sit hår, platinbånd og begyndte at sminke sig anderledes, sådan at hun havde en meget mere fin og hvid tan, som fik folk til at beskrive hende som et spøgelse. Det er ligesom, at da hun prøver at gøre sig gældende, eller også gør sig gældende som litteraturkritiker og romanforfatter, der er det, at hun ligesom indhylder sit tidligere liv i et mørke, og hun gør det på en måde, sådan at jeg synes, sådan som når jeg læser mig ind på det via biografiske detaljer, virker det ikke så vigtigt, hvad det er, der er sket. Hun har et langvarigt forhold til en psykoanalytiker, som analysant og analytiker, til han er vist østriger, der hedder Karl Bluth, som også får hende hooked på forskellige stoffer, blandt andet heroin. Men de har meget blomstrende og givetigt forhold, der gør, at hun også kan holde sine dæmoner i skak, sådan som jeg forstår det. Men det er jo selvfølgelig ikke så smart, det med, at han har fået en hook på den her vane. Og en af de pussy og måske morsomme detaljer, der er dertil i myten, det er, da hun så dør af et hjertestop i 68, tror jeg det er, eller altså 67, der finder politiet så stort et lager af heroin på hendes bopæl, at det ville kunne slå hele gaden ihjel.